Hej alle sammen og velkommen til en ny video her på min kanal. Jeg beklager, hvis der er en lille smule dårlig lyd, men det er simpelthen fordi, at jeg optager den her video med min telefon. Og det er simpelthen fordi, jeg har stadig bøvl med mit kamera. Altså, og jeg føler ikke, der er noget i vejen med det, men det bliver hele tiden ved med at være så dum, at den stopper med at filme. Fordi den nok siger, at der er noget galt med Gigabyte-kortet, selvom Gigabyte-kortet har det højeste antal gigabyte, jeg kunne finde på et hukommelseskort. Så ja, men der skal ikke ske det helt store i dag. Jeg skal vlogge i dag, fordi jeg skal ud til Nordfyns Ungdomscenters nye adresse og besøge Jens Asmussen. Vi skal sidde og hygge lidt, og jeg regner lidt med at køre herfra kl. 14.30, og så skal jeg jo hentes ud ved ham igen kl. 19. Så ja, men nu der vil jeg lige få gjort nogle ting klar, og så ses vi selvfølgelig på køreturen. Ja, folkens, så er vi ankommet til Nordfyns Ungdomscenter. Jeg befinder mig i min kammerats lejlighed, og jeg har lige været på tanken for at skulle købe nogle drikkevarer til mig og min kammerat, og I kan lige få lov til at se min kammerat. Jeg skal dog lige have spejlet ved kameraet. Og her sidder han. Yes. Og jeg skal lige vise, hvad jeg købte til drikkevarer. Jens Asmussen, jeg er monster med. Oh. Og det er den nyeste monster, faktisk. Det er med smag af fersken. Okay. Den smager iste med brus. Så, men i hvert fald, vi får lige drukket hver sin monster, og så vender vi lige tilbage. Ja, folkens, nu er lige gået et par timer der, og jeg har ikke lige fået filmet så meget, men i hvert fald, at mig og Jens, vi har lige været i gang med aftensmad. Den har stået på noget gitterpomfrit og noget buffalo wings og noget døbelse og så videre der. I kan lige få lov til at se det her. Ja, som I kan se her, der er noget buffalo wings, og pomfritterne er spist fra hans tallerken, og jeg har spist noget fra min. Ja, så er det, ja. Så der skal ikke ske det helt store her. Nu tænker vi lige, at vi lige vil se noget film, og så lige indtil klokken 19, hvor jeg så skal hjem igen. Så ja. Ja, ja. Altså, I er velkommen til at abonnere både på ham og på min kanal. Så altså, I må også gerne skrive ned i kommentarfeltet, hvis I gerne vil have, at jeg skal lave noget kollaps med ham her. Oh, ja. For jeg tror måske, jeg har nogle gode idéer. Så, men I skriver ned i kommentarfeltet, hvis I vil. Ja, folkens, nu er der lige gået en time, og jeg er kommet hjem til mig selv igen. Det var faktisk ret sjovt at være ude og se Nordfyns Ungdomscenters nye adresse. Men jeg er faktisk meget glad for at komme hjem nu. Videoen er faktisk ikke slut endnu, fordi at min kammerat Jens Sass har jo selvfølgelig købt en såkaldt One Chip Challenge. Og vi har ikke lavet den endnu, fordi at jeg vil ikke risikere at skulle sidde med bål i munden på vej hjem i bilen. Fordi jeg havde ikke noget at dulme med bålet med i bilen. Men i hvert fald, at nu vil jeg lige sidde lidt ved computeren, og så vender vi lige tilbage, når jeg skal til at udføre One Chip Challenge. Jeg har taget min halvdel af chippen med hjem, så vi ses om lidt igen. Ja, folkens, så er det blevet tid for mig til, at jeg skal smage på One Chip Challenge, og for at det ligesom kunne betale sig, så har mig og Jens Sass altså delt den der den hele chip over i to dele, så jeg fik min halvdel med hjem, der var den. Det her, prøv lige at se det her møgsvin, og jeg har taget det her med. Jeg har taget en kultur ind for køleskabet, fordi beklager, hvis mobilens kamera står i lidt dum vinkel, men indtil jeg får anskaffet et stativ, så må jeg nøjes med den her vinkel. Ej. Jeg tror, det dufter mere cayennepeber end chili. Men lad os prøve at se. Jeg kan godt mærke nu. Nu kommer det! Åh! Jeg smager til en blanding mellem cayennepeber og almindelig peber. Jeg ved godt, det er lidt dumt, at jeg drikker det af karton, men jeg har ikke lige noget andet. Nu gør jeg igen. Det burde altså kunne hjælpe. Jeg vender lige tilbage, når det er blevet mere mildt. Oh! Ja, folkens, det stærke, det har lige aftaget en del, og jeg kan stadig mærke, der er sådan lige herover.
Der kan jeg mærke, der er en lille smule stærkt, så ja. Men altså, Jens Ask Mogensen, hvis du sidder og ser den her video, hvorfor fanden køber du så noget af din fucking spasser? Altså, og det jeg mener med spasser, det er, hvorfor er det så dumt at købe sådan noget der? Jeg kan godt sige, Jens, ja, næste gang bliver min tur til at finde på en chiliudfordring, og så bliver det dig, der skal have den. Altså, jeg tror ikke, jeg har lavet noget med chili i en video, siden jeg skulle smage på verdens stærkeste nudler, og det er stadig min dummeste video til dato. Så jeg tænker, jeg vil runde den her sådan halv vlog og halv video af. Jeg vil sige tusind tak, fordi jeg har set med på den her video. Hvis I kunne lide den her video, så husk eventuelt at smide et like, tryk på abonner, tryk på klokken og tryk på alle notifikationer, fordi så kommer der notifikationer op i jeres newsfeed, hver eneste gang jeg uploader en video. Jeg håber, jeg er nødt til at se med, og vi ses forhåbentlig igen til en anden god gang, og indtil da, så yeah!